Hej og velkommen til. I dag der skal vi lave George og John på taxatur og eventyr. Jeg er George. Ja, John. Ja. Yeah. Ja, som I så nok kunne høre. Så oj, der er rød. Så medvirker. Nej, der er grøn. Nej, der er rød. Mr. Lepona igen. Det bliver rigtig hyggeligt. Ja. Jeg må hellere overholde Rosa. Og så spørger noget kør for staten. Jeg vil gerne til højre. Ja, det er så for sent nu. Så må du komme til højre det her. Jamen det her jeg også gerne vil til højre. Nå, prøv nok. Jeg siger det jo i god tid, ikke? Ja, det gjorde du fandme ikke i går. Jamen sådan er det jo. Der skulle godt. Ja, det styrer på. For hedder jeg sker der for det lille røde lys, mand? Hvor er det irriterende? Jamen sådan er det at være taxichauffør. Jeg er ikke tilmodet til det her. Arh, pisse, jeg skal til at drikke te, så bliver det sgu grøn. Så må du bare køre. Jeg er fandme ondt i halsen i dag. Åh, ja, det er godt. Det er et godt tidspunkt, det der. Men fanden, den her taxa, den kører. Den kører perfekt, Morten. Det ved ikke, at det her, det kun er en ensporet vej, ikke også? Nej, det vidste jeg så ikke. Så må folk godt lige køre lidt hurtigere. For det har ikke tålmodighed til, det her. Jamen, de må ikke køre hurtigere. Prøv at se, hvad ham der laver. Han er bare lidt mongol. Men er der folk, der kører? Åh, var det min bil, ikke ud over det der? Ej. Dem skal jeg ikke køre med dem her. Det går galt, kan mærke det. Ja, du har kørt lige galt. Jeg kørte ikke galt, jeg har ikke mistet dig. Den er ligesom foran. Det er der sgu da ikke. I højre side, det er det i hvert fald. Ikke ved mig. Lige ved forlygten. Ikke ved mig. Buler en ris. Ikke ved mig. Der er en buler en ris. Ikke ved mig. Jamen, så glæder jeg mig til at se videoen. Med hvor du kigger dig om. Hvor er du hen? Til højre. Og så ned i tunnelen. Den er lige fremme. Er der grøn? Arh, pis. Nej, der er, jo, der er grøn. Hvordan lytter man? G. Fe. Det her det er en V6'er. Hvad? Det, den her bil, det er en V6'er. Hey, skal vi ikke have den taxa der? Den her taxa er meget pænere. Hvad fanden laver du? Ja, nu får du i hvert fald min bil til at køre galt. Det gør jeg sgu da ikke. Den der var jeg ikke engang tæt på at røre. Kør nu, mand. Hvad sker der? Hey, jeg glemt sig tid til. Ja, nu. Kør nu, George. Oh my god, George. Der ridsede du bilen igen. Ja, det så jeg godt. John for helvede. Hvad sker... OJ! Det der er godt. Det, George, du kørte ind i endnu en bil. Hvilken kørsel er den? Kan simpelthen ikke finde mig fra nogen side. Nak dem, John. Død, ikke George. Nej, han skal ikke dø. Eller, det kommer vist ud på et. Hvilken side vil du ind i til? Højre. Hvorfor kører du aldrig til venstre? Jeg skal til venstre. Oj. Du er ved at køre for rød for helvede. Hvad vil du? Jeg vil gerne lige over broen. Oh! Der er rød. Nå, det siger du ikke. Var det ikke den der kælling, jeg skød efter lige før? Det var da en træls lyd. Der er grøn. Og nu er det tid efter os. Mig, der er grøn. Morten, det er mig, der er taxichauffør. Der er gul. Okay. Det kunne, jeg kunne ikke nå at bremse der. Fucking strisser! Pis mig i øret! Du så vel godt, at han var ved at bakke. Det er faktisk ikke set ham. Hvor kigger du hen, når du kører? Du skal nok ikke skyde efter dem. Det er mig, der er hitman. Hvad sker der? Jamen, vi gider ikke flere stjerner efter os. En, det er rigeligt. Det var eddermame dårligt kørt. Jeg er stresset nu, når jeg skal på tit væk, så kan jeg godt køre ordentligt igen. Men vi skal have en ny bil, for den her gider jeg køre i.
Okay, lige nu der kører de af helvede til, jeg finder en ny bil. Der er ganske nogen over i lufthavn. Jeg vil gerne med flyet derover. Okay. Der regner jeg med, at du er min helikopterchauffør. Det er fandme i orden. Hvis du styrer ned der, så giver det altså mange minuspoint. Jeg kan godt sige dig, så skal du aldrig nogensinde transportere mig igen. Ah, John, bilen den bliver jo smadret lige om lidt. Ja, George, det er fordi du kører som en røvhul. Ah, John, det var træls sagt. Jamen, det gør du jo. Ah, hvad sker der her, mand? Se, du er ikke politiet efter noget mere, men alligevel, så... Jeg skal, hvad fanden laver ham der, mand? Ja, okay, jeg skød. Kæft, den idiot. Ja, nu når man får politiet efter os igen, ikke? Ja, jeg styrer på det. Så jeg tvivler på, om vi hovedet når over til helikopteren, inden den her bil er sprunget i luften. Det gør vi i morgen. Eller... Det er John. John. Øj! Prøv at se det der, hva'? Ja, jeg lavede frontflip med 180 der i går i en Lambo, uden at den gik i stykker. Kom nu, George. Okay, fuld gas. Og til jer, der ser med, det kommer ikke op på min kanal. For jeg har allerede lavet afsnit 4. Det her det er afsnit 4 på Daniels kanal. Hvad sagde jeg? Vi nåede ikke engang over til helikopteren. Okay. Nu skal jeg tage gå. Undskyld. Jamen, for du kan også lige vente her, så henter lige en AirTalk. Ja, kraftede mig, om jeg var special. Det var rangens over til. Skal der være special? Ja. Så skal du se, hvilken bil jeg kommer i her. Nu bliver du lykkelig. Nu bliver du glad for mig. Det er egentlig din gamle bil, bare så du ved det. Ja, men det er også bare en taxa. Det er jo ikke en AirTalk. Det er lige meget. Det er en speciel bil, der. Er politiet efter mig. Så skynd dig, kom her. Eller du skal blive stående. Øj, ja, du bliver kørt ned. Jeg skal lige lade mig at køre alt for tæt på den der. Er du med? Ja. Der er en politibil lige herovre. Du skal ikke skyde efter den, Brunet. Når jeg er ved oppe i helikopteren, så er det bare hurtigere sted. Nu er jeg også som efter mig. Ja. Jamen, det kan være lige hurtigt muter. Hvor er du hen? Det er lige meget. Jeg vil bare gerne have en lille tur over Liberty City. Det får du da bare. Så det er... vi er ikke oppe i krig nu, så du skal ikke skyde nu. Det er ikke nu, der skal skydes. Hvad fanden, når der jeg stikker hovedet ud, så åbner han lige døren. Du ser døren over mig, den er åben. Ja, okay. Den er i hvert fald med mig. Oh shit, jeg kan godt op. Det var sgu tæt på at gå galt, det der. Morten, får du lukket den dør, du skal være ubalanceret i systemet? Jamen, jeg skal lige sikre det. Hallo? Tror du, jeg kan ramme det der vand? Bare ud. Nå, vi ses. Fuck, jeg rammer det der beton. Oh shit. Jeps. Nej, jeg rammer vandet. Det gør jeg også. Nej, jeg rammer en kran. Nej. Jeg overlede. Ramte du vandet? Ja, jeg gør. Jeg nåede lige præcis at ramme vandet. Jeg kommer i en bil og henter dig. Det er mig, der er taxichauffør her. Jamen, jeg kommer alligevel i en taxa. Hey, ud af bilen, hvem er det taxichauffør? Hey, hvem er holdt kæft? Nu vil jeg prøve at være taxichauffør. Hallo? Ui. Lad være! Fuck, du er nederen, Daniel. Jeg vil også prøve at køre med dig. Du
Du tør aldrig nogensinde køre med mig, selvom jeg kører 1000 gange bedre. Jeg kører perfekt. Nå ja. Vil du have et lift? Ja. Bliver jeg hentet, eller hvad? Jeg er på vej. Men der arbejder lidt langt over til dig. Åh, der er politi der. Jeg sidder bare her. Jeg glemmer hele tiden, at jeg ikke filmer. Hvordan er det, man kan slippe? Det må være F. Altså, jeg ved ikke, hvor langt vi er med den film her. Nå, men altså, hvor mange minutter er du oppe på? Det ved jeg ikke, for jeg glemmer at tage tid til. Jamen, har du ikke sat tiden til? Nej. Men hvorfor fanden har du ikke sat tiden til efterfølgende? For det har jeg glemt. Og du har allerede gået galt. Jamen, det er bare det, mens vi lige får en ny bil. Hvorfor skal vi have en ny bil? Fordi den er bold, den har flere smadret ruderne, for jeg skulle snakke der. Skal vi ikke? Den der lastbil. Jeg gider ikke at køre lastbil. Hvorfor ikke? Drop det for evigt, Morten. Hvorfor ikke? Det er sjovt, du kan lastbil. Hey, hvad fanden er han der? Han gjorde ikke noget. Det er faktisk den bil, jeg godt vil have. Men så finder jeg bare en ny. Jeg kan ikke komme an på det der. Jeg skal ikke have sådan en lortebil. Morten, lad mig skyde! Morten. Det må jeg ikke bestemme. Du skal respektere min taxa. Jamen, jeg kan godt lide at sidde med sådan, hvordan jeg lige har hovedet ud af vinduet. Din taxa kører som lort. Du skal stadig respektere min taxa. Lige meget hvor pænt den kører. Morten, lad være at skyde. Jeg er kold. Jeg skal nok lige lade være her ved politiet. Ja, det er flot, Morten. Hvad fanden? Jeg... Nå, nu er jeg politiet. Så skal du nok lade mig skyde efter dem efterfølgende, ikke? Ikke. Fede fækket. Nu kører du i vandet, det er jeg sikker på. Nej, det gør ham der. Og man kan vælte herinde her, det er godt. Hvad fuck lader ham der bøssekælen, mand? Hvad sker der? Du skal ikke skyde dem! Oh my god, Daniel. Jeg vil bare lige køre dig over og gøre nok da. Hvordan var det nu? Nå jo, hej Daniel. Det er værd! Du lader lige lade være med det der, det gør da en ass. Hvor er du henne, din fede lyder? Det var ikke mig, der gjorde det. Lad være med dig. Kæft for det provokerende. Vi ses. Du har fået 3 stjerner efter mig. Nå, der er en politi, der kommer en civilbil. Nej, de stjæler bare bilen, og det er, at de ikke har nogen selv. Nu skal jeg kraftedeme efter dig, kan jeg godt lade. Oh. Din fede facket. Ja, nu er jeg det mindste ikke politiet efter mig mere. Vil du ikke gå med til at køre brandbil? Det tror jeg ikke. Ikke med dig. Hvorfor ikke? Fordi du er sindssyg. Det var politiet. Hvad fanden? Jeg har fået 2 stjerner med stjerner efter mig, bare for at sprøjte vand på dem. Ej, politiet kører til siden for mig, når jeg kommer i en brandbil med udrykning. Wow. Oh shit, jeg skal væk nu. Jeg skal nok slukke dig. Der er så ikke givet mig vel, din fucking derp. Du kan ikke engang fange mig, hvad den lortebil der er. Ja, der er man skyde efter mig. Jeg skyder ikke efter dig. Jeg rammer altså ikke særlig godt. Hvad kan jeg ikke fange dig, eller hvad? Hold nu kæft, du kører som en spasser.
Daniel, George, kom her, kom her. Nu kører du galt, ja tak. Au, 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 au. Nej, jeg skal nok slukke dig. Ja, jeg har slukket din bil. Hvorfor falder du ikke, når jeg sprøjter vand på dig? Fald nu lige. Du er nederen, at du tager ned i sådan en gyde. Er du taget ind på klubben? Er du taget på klub? Nej. Au. Fuck, du er nederen. You fucking fuck. Shit, jeg holder fast i en dør. Her, kom ned ad den. Og der er lidt din brandbil, Morten. Nå, der var jeg. Der er også en brandbil, ikke? Gay. Jeg må være sur hele tiden. Jeg er aldrig sur. Lad mig skyde efter mig. Jeg skyder ikke efter dig. Lad mig... Jeg skal ikke skyde efter mig. Jeg skyder ikke efter dig. Skyd efter mig, Daniel. Skal jeg komme og hente dig? Du skal ikke hente mig. Jeg uvinder med dig. Hvorfor? Jeg kan mærke, at vi uvinder det afsnit her. Daniel er altid en sur faggot, når vi spiller GTA. Okay, Morten. Det er jo så løgn. Det er det jo ikke. Du bliver altid piss. Du synes altid, det er sjovt at dræbe mig, men når jeg prøver at tage hævn, så bliver du bare altid fucking sur. Det, Morten. Det er jo løgn. Oh shit, oh shit, oh shit. Ja, hvad er det da? Vil du med at køre ambulance? Det gjorde det, Morten. Du kom bare. Jeg er glad for, at jeg skulle reload der. Jeg er meget glad for, at du overhovedet ikke har ramt mig. Jeg tager dig med i døden. Det gør du bare. Arh, det gør jo ondt, det der. Fuck! Run! De fønder! Run, Forrest! Nej! Yes! Ja, løb du bare lige ind i mig. Hvor meget liv havde du? Fuld. Ah shit, jeg blev skudt efter politiet. Vil du have et lift? Jeg skal ikke have et lift til dig, din fed homo. Nej, jeg tænker. Kør nu, kør nu! Jeg kan ikke gøre! Jeg må ikke lige få en lift. Forget it, fuck. Så lad dig lige være med at skyde efter mig, fucking faggot politi. Oh my god. Faggot politi. Noob. Bare rolig. Jeg har en bil nu, og når jeg kommer tæt på dig, så skal du nok køre galt. Så bliver du stresset, så kører du galt. Det er ordentligt, Mr. Lepone. Bare fordi jeg er 62. Jeg er så glad for, at jeg ikke har en 69. Det er faktisk gået op for mig, at jeg faktisk er sådan rimelig tæt på 100 subs. Du er tæt på min bare røv, mand. Det er jo. Men held og lykke med at fange mig, Morten. Det skal nok gå godt. Det var kun fordi, jeg ikke fløj over på broen. Jeg troede ikke, at du var kommet over, så jeg valgte lige at dreje lidt inden, men det var så kommet over. Jeg tror, vi skal vælge at slutte det her afsnit nu, for jeg tror, vi har på fornemmelsen, at vi har filmet langt over 10 minutter. Ja, jamen, det går nok. Så vi slutter nu, og så lader vi dem bare filme, så jeg har noget til i morgen. Ikke? Ja, ja. Godt, så siger vi... Farvel, YouTube! Vi ses i næste afsnit af det her sådan, nye fænomen, GTA Eve. Ja, det er godt til Morten. Jo, okay, godt. Okay, hej hej. Hej hej.